Vordingborg Kirke 16. september 2005. Der skal være bryllup. Arne og Marie-Louise skal giftes. Og vi får lige en byge. Den er godt forberedt. Så er man på vej til et lille glas champagne ved siden af. Jeg tror gerne Arne ville have haft lidt mere sus i Dannebrog. Men det får han Ja, det bliver de nok glade for. Det er jo skrigende sønderjysk idyl med kirkeklokken. Det er fordi klokken er 6, Dannebrog, og der er sandelig en lille beplantning over døren. Ja, så må vi se, om de nygifte snart kommer ud. Det er jo lidt spændende at se, hvad vi modtager reaktion på det her. Men vi tager det stille og roligt. Så så nu må vi zoome ud igen, så vi kan se dem træske over mod byen. Hej hej. Vi ses i morgen. Nu kører brudeparret. Vi ses senere. Så. Det opdager han overhovedet ikke. Og de har slet ikke regnet med at få gaver. Personligt? Er det ikke det der? Jamen, jeg har fået en buket fra Sydbank. Upersonligt. Jeg ved ikke om advokater, de er altså meget personlige. Man kan tydeligt se, at det ikke er Arne, som har helt set dækket bordet. Der er usædvanligt meget styr på farverne. Der arbejdes ihærdigt på en æresport. Så skal vi danse her. Der er nogen, der tager flaget ned. Vi kan lige se her. Det er lidt mere Dannebrog, som det skal være. Jeg tror ikke, jeg kan tage op den anden side, for der har jeg børnene. Her, kom og hiv. Jens, kom og hiv. Og hvor har vi Johannes? Simon, så skriver Vi mangler Johannes. slag Hvad har det højt her? og jorden, det ved I godt ikke. Godt, Dagmar. Stille øjeblik. Jens, Der var en, der faldt i flaglinjen. Ja, så kunne jeg godt billede det der. Det kommer jeg med. Der er dækket fint op i haven. Så er det lørdag. Og for at det ikke skal være løgn, så er der solskin, og vi skal til fest igen. Vi har stadigvæk problemet med Arnes flag. Ikke en vind, der rører sig. Vi har tilskuerne kommer strømmen, og vi har kokken.
det er billedet af kokken, der er anholdt. Ja. Kokken fotograferes. Så kan vi se, at lammekøllen var ikke glemt. Ja. Og vi håber, der ikke kommer for mange gløder i. Så sker der noget. Så. Armhold i 2 sekunder. Og der er heavy presdækning på her. Arne, hvad er det, vi får her? Ja, kan vi lige få lov at se? Det er helt stegt lammekød. Jeg står kl. 7:30, der er stegt i 4 timer. Jeg tror, der er noget. Og så kan I alle sammen vente besøg af Marie-Louise. Så jeg vil bede jer finde jeres bedste knive fra. Jeg har faktisk forberedt den her tale. Jeg har faktisk i går spændt en tørresnor op her, uden Marie-Louise har opdaget det. Og så lavet en lille tekst og fundet tøjklæder frem. Så jeg synes, vi alle sammen skal sende Marie-Louise afsted på hendes sommertop næste år. Fra sagen med kurs mod faste, og gennem der vinteren sultermen. Hun sliber knive, hun sliber sasse, hun sliber solskin og daglig brød. Ja, Marie-Louise, rigtig god tur næste år. Og jeg får god tid, så I er altid velkommen her. Marie-Louise har mange planer om sin penge. En anden ting er, at hun vil være tobaksavler. Og begynde en cigarfabrikation. Bagefter er jeg velkommen til at studere Marie-Louises tobaksplaner. De er store, flotte. Nu kommer så step 2. Nu skal vi have dem tørre og rulle til cigarer. Og det ved faktisk ikke rigtig, hvad man gør. Så i øjeblikket så planlægger vi en bryllupsrejse til Cuba, for at Marie-Louise kan lære at rulle cigarer. Og hvis hun så kommer i erhvervspraktik, så tager jeg ud og fiske. Og så har jeg lov at ryge cigarer. Ja. Marie-Louise, jeg er utrolig glad for, at du sagde ja i går. Og vi har også fået en meget flot visertest, som meget skal underskrive. Og jeg ser frem til rigtig mange år sammen med dig. Og mange gode oplevelser. Jeg er ikke særlig god til selv at skrive digte, men jeg har lånt nogle strofer. Ja. Det er Lars Lilholt, jeg synes, han udtrykker præcis det, jeg føler over for dig. Så vil I ikke hjælpe mig med at synge det. Jeg tror også, I kan det uden at, og han præcis siger, at han kan melodien. Kald det kærlighed, kald det liv, der findes ingen ord, der er mennesker til. Så kald det livet, hvad du vil. Ja. Jeg forleden i en e-mail, at Arne ville skrive en ønskeseddel for dig. Men i går der blev det jo så klart for os, at han åbenbart kun har opført sig selv på listen. Dit og hans største ønske gik dermed i opfyldelse med føl og klokkekæmpen. At finde på gaver, det har altid været en lidelse for mig. For eksempel også, når jeg i mine yngre år skulle have noget med hjem til børnene. Jeg husker, da jeg var på gavejagt i Teheran og fandt over et kompas, som jeg så købte med til min søn. Et pålideligt kompas, hvor man tydeligt kunne se, hvilken vej vi skulle gå resten af det. Virkeligheden det blev på afgørende måder anderledes end drømmene. Vi måtte begge to sige farvel ved at se vores ægtefæller på syge og
Der er ikke pikante afsløringer i denne her historie, men jeg vil gerne sige, at ikke mindst efter e-mailens fremkomst, der har du og jeg ofte kunnet bruge hinanden til at udveksle tanker og oplevelser med. Jeg siger, at mænd ikke kan have veninder, men jeg mener, jeg ved, at jeg har haft en virkelig nær fortrolig i dig, Marie-Louise. Derfor glædede det mig også oprigtigt, da du en dag fortalte mig, at du havde sejret ved Bibel Banke. Og troede mig, for du er jo ikke god til at sige stille, at nu havde du fundet et nyt liv ved mødet med Arne. Netop som vi i går skulle køre hjem fra Saxi, så ringede manden og sagde, at han synes, det var synd for os, hvis ikke vi kunne finde rundt i verden, så vi må gerne få hans private som kompas. Jeg ved ikke, om manden vil have den igen, men det taler vi om. Nej, et rigtig kardansk ophængt søkompas. Og jeg har 3 sløveknive. Ja. Det er herligt for os andre at mærke, hvordan livsglæden for jer to får lov til at udfolde sig. 200 år siden, at H.C. Andersen blev født i april måned i år, så vidt jeg husker. Det er sådan gået lidt i glemmebogen allerede på nuværende tidspunkt, men jeg hiver det lidt frem for at... fordi jeg synes, at Mors og Arnes historie, det er sådan egentlig lidt som et H.C. Andersen-eventyr. Det kan for eksempel være den der, som jeg også kender, der hedder, hvad fatter gør, der er altid det rigtige. Mens vi har det. Og det er meget, eller det Hans Christian også siger, for Marie-Louise, så skal livet leves både her og nu. Det var da hun var 40, og det er nu, da hun er 70. Så livet, det skal bare leves, hvor man er. Det tror jeg, det er et utroligt vigtigt kendetegn for hende. Så jeg synes, jeg er så utroligt glad for, at vi blev inviteret til den her fødselsdag. Også fordi du er blevet det gode element, som har gjort, at Arne, han har jo kendt længe. For at sige, jeg er nok den, der har kendt Arne allerlængst. Jeg kendte ham siden 1940. Han kom faren en gang imellem forbi, og så en meget kort vej, så lige nu har jeg så kom han forbi. Men det kunne gå lang tid imellem. Og altid de sidste år, når han kom, så sagde han, jeg skal lige sydpå, jeg skal lige derned, det skal jeg lige derned sydpå. I de sidste mange år, hvor vi så ham sådan inden, vi vidste ikke, hvad han kørte efter, det var han sådan meget hemmelighedsfuldt, det måtte vi ikke vide, men han kørte i hvert fald sydpå. Og vi fandt så ud af, at det måtte være et eller andet, der trak hernede sydpå. Det kunne ikke passe. Altså, vi skulle synes, at Septembers himmel er så blå, det var 353. Det næste, jeg så vil sige, det er, jeg vil gerne sige tak. Jeg vil gerne sige tak, fordi at du er lidt skør. Og skør, det er jo positivt, i min bog i hvert fald, ikke? Så tak fordi du er skør. Tak fordi du er skør med min far, først og fremmest. Tak fordi du er skør nok til at rejse verden rundt med ham og lave skøre ting, kan man sige, ikke? Og tak fordi at du er skør nok til at gifte dig med ham. Og lade ham flytte herned i dit hus, hvor du jo, som i jeres hus nu, jeg skør nok til at lade ham købe halvdelen, eller hvad nu har gjort. En fødselsdagssang, og jeg ved ikke rigtig, om hvis der er stemning for det, så må jeg gerne synge med, men vi tager lige et enkelt vers først, og så synes jeg muligvis godt, I kunne synge med. Og så spiller vi sådan en vers, og så slutter vi. Er I med på det? Ja! Festen rinder ud. Det slutter strålende solskin. Og vi slutter med flaget. Det har været en meget fin dag. Og det er et nummer, der hedder Straight from the Wood.
Thank you.